Velkommen til videoen om beviset af C og betydningen for C i harmonisk svingning. Vi vil starte med at sige, at vi har en antagelse. Vi antager, at vi har en funktion, der hedder f af x, som har harmonisk svingning. Okay, som er en harmonisk svingning på formlen, så det er en funktion med en harmonisk svingning. Harmonisk svingning. Nu har en harmonisk svingning på formen. Kan vi skrive den her? A gange sinus til bx plus c. Og så plus d. Ja, lidt grimt må det godt være. Vi har et mål om at vise, at C forskyder funktionen vandret, altså at C sammen med B er med til at forskyde, hvor funktionen normalt vil, hvor vi vil synes, den skal starte, så vi har et mål om at vise C for vise. Men der kan jo ikke så tro, at vise, at C forskyder funktionen vandret, og så var det der med, så den skal svinge saksen i x. Okay. Så den skærer. Nej, det var så dumt, så den skærer svinge saksen i x. Okay. Og den skærer så her har vi det, vi gerne vil nå frem til, at den skærer i minus C over B. Og vi har så, vi ved så, at vi ved jo så, at funktionen til sinus normalt starter i 0. Altså at den, ja, som sagt, starter i 0. Og den så svinger opad. Så den starter med at have en værdi på 0 og være voksende. At sinus normalt. Wow. Normalt starter i 0. Ja, der starter ved det må så være. Vi starter med det her.
Og den er med at skære x-aksen opad. Nu skal x-aksen op. Nu skal x-aksen opadgående. Og det vi så skal gøre, er så, at vi starter med at skrive funktionen op. Det her kan vi lige gøre herovre. Så vi har sådan det der op. Det er lidt for stort, men så a gange sinus til bx plus c. Det vil jo så generelt være lige med det vil så starte i 0. Vi skal lige have en vigtig ting på. Plus d. Vi vil så sige, at den nominalt starter i 0, og vores d det er så også, hvor meget den er for skudt med højden, så den normalt starter i d, eller i 0 plus d, men det kan vi bare reducere til d. Så vi vil sige, at den starter i d. Så kan vi så reducere til at sige minus d på begge sider, for at fjerne det. Så vi får i med 0, og vi så får det her. Sin x plus c. Og så kan vi dividere med a på begge sider, som så stadig giver os 0. Og så får vi bare det samme sin x plus, eller sin af bx plus c. Det vi skal gøre nu, det er så at tage en inverse funktion af sinus. Så vi ender med bx plus c er lige med sinus til minus første af 0. Men ja, sinus af minus første af 0, det giver så også bare 0, hvilket betyder, at vi kan igen reducere det til 0. Vi skal finde ud af, hvad det vil give sinus til 0, men da sinus til 0 er lige med 0, får vi 0. Det betyder, at vi har b af x plus c er lige med 0, og så kan vi sige minus c på begge sider. Så vi har bx er lige med minus c, så derfor kan vi sige, og nu kan vi dividere med b på begge sider, så vi får minus c over b. Og derved har vi bevist, at x, altså der hvor funktionen vil starte, vil være forskudt til minus c over b. Og det er så der, at vi vil kunne sige, at det normalt vil starte. Selvom det godt kan være forskudt, for eksempel med 2 pi, hvor alt vil se ens ud. Men det vil stadig starte et nyt sted. Så tak.